Tina? Yeah. You're gonna boss Emily. Yeah, pizza and mozzarella. Yeah. What is it? Elsker mormors frugt, ikke? Jeg tror, Holly elsker at spise mormors frugt. Og Holly, delte du kage ud over i børnehaven i går? Har din mor lavet kage? Var det cupcakes, eller hvad hedder det? Mm. Muffins hedder det. Cupcake. Jamen, jeg så, at Nadia lagt et billede på Instagram, hvor hun havde lavet de fineste kager, at Holly skulle dele ud i børnehaven i går. Wow. Kunne de godt lide kagerne, Holly? Ja. Sang de fødselsdagssang for dig? Ja. Nå. Sagde de så tillykke, Holly? Gjorde de, Holly? Ej, I skal vist ud og vaske fingre bagefter, hva'? Bliver man ikke helt fedtet af sådan noget clementin? Men det smager godt, ikke? Ja. Holly, må mamma lige spørge noget. Holder dig og Sofia og Amalie udenfor? Det er ikke Holly, men det er Sofia. Hun gør det meget. Hun får bare på en Holly. Nå, så skal jeg nok snakke med Sofia. Du lover, hvis du hængte. Sofia, husk lige, at Amalie skal være med. Ej, Amalie, du drypper altså på din bukser, skal jeg? Måske skal du lige holde clementinen ind over tallerkenen. Nu skal jeg lige se hunden herovre. Du skal huske, hvad Brian har sagt, ikke? Jeg tror altså ikke, Nemo gider. Sofia, stop ind! Nu faldt du ned igen. Skat, gør det ondt? Nå. Kan I gå ud og vaske fingre, hvis ikke I skal have med Clementine? Så må I gå ud og vaske fingrene, ikke? Hvad laver I? Jeg vil så tror jeg lige, at jeg lukker døren. Hej, hej.